Dette er en præsentationsvideo af Flexline. Tak fordi du kigger med. Flexline er en moderne virksomhed, der siden 2003 har specialiseret sig i produktion af buede trækomponenter til døre og vinduespartier. Det er vores primære arbejdsområde. Fra vores fabrik, centralt beliggende i Jylland, leverer vi specielt konstruerede produkter overalt. Arbejdsprocessen indeholder alt fra et millimeternøjagtigt computerstyret bearbejdningscenter til godt traditionelt snedkerhåndværk. Her kan du se, hvordan produktionen foregår. For at gøre det så nemt som muligt for dig som kunde, kan du både bestille på telefon, på fax og på e-mail. På internettet kan du også få adgang til vores ekstranet, hvor du nemt kan bestille det, du har brug for. Du får udleveret et log-on og får adgang til dine data og profildesign, så du let kan oprette ordre og udskrive bekræftelser. Dette sikrer, at vi straks skal sætte ordren i produktion og afkorte leveringstiden. Du kan se meget mere på vores hjemmeside www.flex-line.dk, men først viser vi dig lige et par eksempler på nogle af de andre ting, vi producerer. Tak fordi du kiggede med.